Vi ved jo godt alle sammen, at det her UV-stråling er noget skadeligt for vores hud. Vi ved også godt, at vi skal arbejde med at få noget solcreme på. Men hvordan er det så lige? Skal man både have dagcreme og solcreme og flere cremer på, når det er sommersæson? Det skal du i hvert fald ikke med dem her. Sun Defense, de er lavet, så de også arbejder som en dagcreme. Det vil sige, at du får den her fugt og genopbygning, plejer til din hud, som er vigtig. Og så er der simpelthen beskyttelse for UV-stråling op til 97%. Så det er Radiance solcremer, og der kan du så bruge den i en periode udelukkende. Selvfølgelig kan du have din serum under neden, når du har renset dit ansigt, men ellers simpelthen sætte din dagcreme til side, og så udelukkende bruge den her. Så er du stadigvæk rigtig god ved din hud. Den findes som faktor 30, hvor den er almindelig solcreme, og ellers med en lille smule det her tinted, altså hvor den har lidt farve i. Så findes den også med faktor 50. Det er den, jeg selv bruger. Jeg er så lys, som nogen kan være, så det er bare med at beskytte rigtig godt. Det kan også være dig, som har nogle solskader i forvejen, eller har været omkring noget begyndende hudkræft og noget, så er det vigtigt det her med faktor 50. Så det du skal vælge, det er, skal det være faktor 30, faktor 50, skal det være med eller uden farve.